Halløj, og velkommen til. Jeg har simpelthen fået unlocket de sidste styles, og det gjorde jeg faktisk allerede i går. Der kom jeg level 200, da jeg sad og spillede, og så efterfølgende, så var jeg lige inde og klare de der quests, som der er i denne uge i forbindelse med hende her, så man kan få de der ting til hende. Og det fungerede på samme måde som i første uge, hvor der var 7 steder, man bare skulle rundt og finde sådan en lille token, og så fik man et level per styk. Så ja, jeg er lidt simpelthen 200, ja, sagt 206. Så vi skal spille med det i dag. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle bruge dem alle sammen, og så sådan skifte rundt med dem. Men jeg synes bare, altså det der, det er jo ikke fedt at løbe rundt i. Det er jo virkelig grimt. Hende der, hun er okay, men altså, stadig ikke sådan helt vildt, synes jeg ikke. Spider-Man er cool nok. Jeg synes, og hende her måske også, har man grim. Så jeg er nok med Spider-Man, fordi den er lidt mere clean. Jeg synes dog stadig både, at den her Spider-Man og den her Spider-Man er federe. Jeg synes, de der guldstyles, de ser ikke så gul ud. Det er lidt ærgerligt. Jeg synes, de ser mere brune ud. Nogle af dem i hvert fald. Og det er sådan lidt ærgerligt, synes jeg. Det er ikke brune, men en blanding af gul og brun. Ja, det er ikke lige det pæneste. Men ja, de skal da lige prøves alligevel. Det er rart nok, jeg kan godt lide at unlock alt. Jeg skal også unlocke alle dem her. Det kan jeg se. Jeg har 62, så jeg kan tage nogle stykker, men jeg kan ikke få dem alle sammen endnu, så jeg lige skal vente. Der er ikke noget, der haster. Ja. Det er bare med at åbne en masse kister i Team Rumble, jeg gætter på et tidspunkt. Altså åbne en masse kister i dag, måske. Må vi se. En nyt Fortnite-pack, der kommer. Ja. Tracy Trouble. Z04. Okay, spændende. Hun har sådan to stald. Ah. Okay. Det er måske ikke det værste skin i verden. Nå, lad os komme i gang. Jeg tænker bare, at vi skal have nogle wins i dag. Så jeg kan komme tættere på 69. Skrammes en gang med en. Tak. Ja. Det gør han, men jeg er forfærdelig effektiv. Nå, okay. Nice. Altså. Ja. Godt mærke, at jeg ikke har spillet controller, så jeg ser i hvert fald holdt op. Der er lige gang i den igen. Derfor har jeg fået et deagle headshot på Inferno med en controller. Ja, det var ret fedt, fordi det var sådan, så jeg tænkte, okay, vi prøver lige at tage en control til, bare lige en runde, fordi vi var meget foran. Så kiggede jeg sgu lige ned midt på Inferno, og så one-digget af en nede i Mexico, så se det. Det føltes godt. Jeg var bare til at træde sammen, men er det hurtigere? Oh, wait, de er blevet buffet. Wait, what the? Sådan der har det været lige siden starten. No, what? Yep. Meget smart. Jeg kan den ikke. Jeg har 80 på den anden. Jeg er næsten også crack. Og lidt bæk. Den hele over mig. Kom, boksen. Hello. Hello. Han er den. Ja, jeg er for mange assist, mand. 60 på. Hvid. Nej, blå. Crack. Ja, jeg er for mange assist. Det er lige er der nogen spørgsmål for mig? Wait, vi var længere nede af. Vi er good. Ja. Vi skal hoppe ud på stedet og skumme. Jamen, jeg prøver også lige at være lidt i sinden her. Wait, den tager bare... Så er det derovre, eller hvad? Jamen, den var for... Hånd da. Der er også bullfight over nord. Og den. Det er den her. Ja, så er det lige. Ja, det... Hvad er det? Jeg får den net i hovedet. Ja, det gør også. Vi er lidt tiltet her. Og vi er ikke engang i tiltet. Jeg ved ikke, om der er noget af det, der rammer overhovedet. Wait. The fuck? yes. Wait, der er en. Yeah. Båden, han er cracked. Han er... Ej, det var båden, jeg ramte. Han er død. Nej. Men det var ikke mig, jeg fik ham. Nå. Så er det slim der. 89 spil. Yep. At de er jo optimale til folk, der bare sidder og gemmer sig. Au. Ja, jo. Folk, der bare sidder og sprayer alle. Cracked en. Om 89. Kom ud i vandet. Jeg ramte 89, ham der også. Der sidder nogen oppe i busken op. Yep. Kæft, det er hyggeligt det her. Au. Ej, det kan ikke være bekendt det der. Det gør da ondt sådan noget der. Hvad har vi gjort? Crack en mere end 89. Han rød i zonen. Eller ham skal jeg hen til. Sejleren.
Jeg kunne ikke lige connecte til noget. Det... Ja. Nej. Ej, det kunne du ikke finde på at dø i forhold. Det kunne du heller ikke. Bare roligt. Det er godt, jeg har et stykke pizza mere. Det er så det eneste healing, jeg har. Men altså... Vi har ikke mere. Nej. Det... Yep. Wait, what the fuck? Okay. Jeg ved ikke, hvorfra. De tog der ikke. Lige for en længere væk. Er han død af forholdet? Eller en blok, der forholdet dem? Healing har vi ikke mere i det lidt af. Nej. Der er en over, han er så godt. Hvorfor rammer han igennem med den der? What the fuck? Død. Nice. Han er inde. Har vi nogen walls? Nej. Har han noget healing? Der er han heller ikke. Hvis ikke kan lide. 89 på den ene dog. 89 på den anden. Det var meget, den nu skader. Nej, så står der en der! Nej! Wait, what? Prediction! En tilbage. Det har han, der skød mig også. Ja, da! Ja. Det er bare bedre. Okay, hvad skal jeg udvikling med? Oh, shit. Jeg ved ikke, hvad man skal smide for det. Men det er dårlig. I'm fragging den ene. Han er nok. Okay. Okay, den fungerer også, den der explosive bow der. Det kan du se. Fragget hans mate. Han er meget low maiden. Han er meget low maiden. Så low, at jeg hopper ind. Det ved jeg ikke, om det var smart at gøre det der, faktisk. Kan man, han gør sådan der, så tror jeg måske ikke. Fragget. Farvel. Det var ham, der var ikke. Okay. Nice. Han er en job. Ja, det vil jeg gerne have. Så kunne jeg hoppe ind til ham. Jeg vil styrke den, ikke? Fragget ham der. Jeg blev ramt af en bue, og der... Det er helt okay. Oh, destroyed! Nice. Ja, skal du høre lige op. Det kan være, at jeg udlægger dig. Nej, det er fint. Man er cracked. Yep. Oh. Jeg ser på det også. Ej. Cylon! Du synes, at det er toxic, babe. Han sidder derovre i den boks der. Nice. Ja. Jeg vil sige, slet ikke close, faktisk. Tag den der. Jeg skal over en SMG. Jeg vil også have en SMG. Nå, det er foundation, så kan godt være at prøve den. Om selv om prøve den. Minder min hund endnu. Bare sådan, bare... Det er lidt stress, der bare... Jeg kan ikke sidde stille. Skal jeg løbe rundt? What? Okay. Nice. Jeg kan godt lide min hund, så det er på den måde, det er en kompliment. Ja. Ja. Der er bær herovre. Åh, oh, det vil vi gerne. Åh, oh, jo. Åh, oh, jo. Altså. Hvad er det lige, der foregår? Ja, det var mig, det var der. Det var fordi, jeg spydede om på den der ting der. Det er meget højt. Det er det. Nå, oh, fuck. Der var en anden nok. Jeg kunne ikke. Okay. Jeg sidder lige og chiller. Han er inde. Stop. Nice. Hjælpe. Jamen, jeg er siddet fast. Jeg er ikke siddet fast, men jeg har lige... Ja. Altså, jeg har 3 liv. Det er meget. Jeg har ikke et ekstra max up. Ah, nej, det er fint. Der lå en flopper nede på tanken, hvor vi er inde på det tidspunkt, hvis du vil hurtigt dernede. Så det kan godt være god idé. Jeg ved ikke, om du dør på at gå ned. Jeg tror du, den jeg dør fall damage, Sylar? Altså, hvad tror du om mig? Nej, men det var med, hvis du blev sprøget. Nåh. Ah, trust. Jeg ved, hvis jeg kunne finde den. Ligger herude eller noget. Ja, det er fagnet. Oh fuck, wait. Sylar, jeg har problemer. Hvad? Jeg stopper lidt her. Der er bandage. Jo tak. Jeg smider mine minis. Det er... Åh, fuck! Hallo? Hvad fanden? Hvad laver du herinde, når du har en makker, der... De der bandage, der... Ja, yeah, noget... Ja, det er den sidste mini, jeg har. Det er vigtigt, at jeg får dem.
Jeg har kun 9 busker tilbage. Må jeg have mange? Nå, okay. Der er 2 flobuster tilbage nu. Jeg ved ikke, om jeg har fik en ud i zonen der. Det går der. Wait, han går igennem. Wait, det var forkert vej, Cylon. Alt under kontrol, vil jeg sige. Jeg tror, jeg har aldrig været mere sikker. Nice. Ah, det gik ikke. Det var godt det der. Det vil sige, det var altså det er også bedre når det er spændende på en eller anden måde. Var det lige på lavt skridt? Jamen det var forkert vej, vil jeg sige. Og så var der en zone, og så havde jeg ikke set det, der ikke havde så meget liv. Og det er sådan noget der sker nogle gange, så ja. Det er godt. Ja, ild. Jamen de prøver at dræbe Klumbus. Klumbus? Det er en anden du tænker på der, vil jeg sige. Ja. Yep. What? Det virkede ikke. Folk de keder sig så meget. Kom ud og fight i stedet for det der. What? Ej, hvor er det kedeligt. Yep. Altså, han... Ej, der har aldrig ramt det bedre skud i hans liv. han er det ikke engang med heavy shotgun, når han rammer mig headshot, da jeg flyver forbi. Det er unlocker. Jeg er næsten nødt til fremover, at der er man så kortet med dernede. Så gennem kortet, og så gå ned og tjek, om der er clear, og så hente kortet. Fordi de der, de skal ikke altså... Ja, have lov til at bare komme ind. Nej, så må de grunde og lede efter det bagefter. Lige sådan af. Den ligner ikke gamer som sådan. Nej, men de kom kørende ikke på folkflasher, og så er man lidt gamer. Cracker den ene, han brænder sig så. Okay. Det er bare ikke games. I er fra face. Åh, hej. Ja, 50 point. Og jeg sover mig selv væk. Ja, du er ligesom ude i zonen. Nå, det er fint. Ja. Det er fuldsomt længere ude i zonen. Åh, fuck, der er nogen ligesom mig her også. Ja, han er ramt 26, det var ikke meget. Ja, Ina. Har du været i hende, ikke? Nope. Det er ligesom om vi har været der før. Ja. Ja, impulser også lige ind. Ja, det er fint. Nice. Han landte lige nu. Hvor ligger han nok sådan? Åh, her er langt snakkerne. Nej. Cracked. Nice. Tjent. Hvor du står ud. Han står til at kigge på dig ved et træ. Han er nok. Nice. Han er meget fokus på dig. Ja, hen på samme er rundt hernede. Jeg tager lige ham her ind i zonen, så jeg kunne slive. Jeg går lige op ad bakken, jeg er ikke fanget. Oh, ramt op. Død. Oh my god. Destroyed. En tilbage. Kan du få noget af en slut? Og nej, wait, jeg skal hente den. Nej, for jeg skal hente den der victory crown i zonen. Det... Ja, jeg dør. Okay. Jeg skal have den. Nej, godt, han kom til at holde med ham der. Jeg fik lov til det. Ej, what? Så er det helt deroppe. Ja, det er trælt, han sidder. Impuls om lige inden for dig. Okay. Han hygger. Det er bare sådan en mobberi ude i. Han er det stramt. Ja, han er lidt det. Jeg forstår ikke, hvorfor han gør det der. Han har 94. Han der. Men han er ikke lige. Nå. Jo, han ikke? Nej. Han er okay. Han er mine. Var det headshot? Nej, det var det ikke. Jeg havde ramt ham et par gange i brystet allerede, så... Cracking. Han er den stod. Der er en, der cracker, han er på lukken. Aliens kommer. Han hopper indenfor. Hvad, jeg smidte min shotgun? Hvad er det? Wait. Han er ved. Nice. Ja. Jeg henter lige min shotgun igen. To mandler for mig. Hvordan? To mandler. Jeg er kunstig for nogen fra.
Ja, der er mange hold. Ja, det er den lidt. Ah, noget. Der er nogle af de her ting, der ikke er vores. Der sidder egentlig her et eller andet sted. What? Han one-pumper mig. Han står og griner. Han er super hero. Okay. Nice. Jeg har ikke et eller andet. Det er sådan ærgerligt at forlægge om det. Fedt spil. Så nice. Yeah, så godt spil. Så godt spil. What? Så godt spil. Er du sikker på, at du ikke lyver omkring den der, men man kan få en pump i den her, Alan? Pump? Ja, den der vending-machine der. Nej, stop. Jeg er ikke med Mads. Han er nødt. Han blokerer. Hvad er der en krone? Ved de her to skattekorts. De skulle bare på tur. Det gør han ikke. Nej. Nej, skal lige stoppe mig så væk. Han er bare laser, han er bare død. Nej. Den er bedre. Jeg er rigtig. Progress. Så er det mig. Nå, vi skal herover. Okay. Den er lige der. What? Så åbner du den. Yep. Altså... Jamen jeg kan også se det, det er som om, at du har mere held end mig. Ja. Også en sådan sniper i, det har vi ikke set før. Har vi? Nej. Så. Jeg kan både sige, at jeg er mere heldig, men jeg kan også sige, at jeg er bare bedre til at åbne dem jo. Ej, er du heldig. Lad os sige. What? Wait, får man egentlig vold mange matcher der med, jeg har 4-4-4 nu? Nej, det tror jeg ikke. Okay, der er 2'eren. Ja, det er altså med den anden. Den ene nok. Der kommer et hold mere. Det er to solo star. Okay. En har en stink move og lige heads up. Jamen, ja, det er ham, jeg dropped. Ah, okay. Der er en, der hopper på mig. Oh my god. Right. No. Ja, nice. Med den er low også. Ja, stod en der. Nice. Joink. En der. Kom og hold mere. Wait. Jeg bokser. Jeg er ude. Okay. Oh my god, så kunne der blive fint. Hun er hun oppe der. Jeg skal bruge splash. Tørs ud. Prøv en død. Ja, okay. jeg var lidt usikker. Wait now. Det er toxic, gønne. Ja, det er det. Men det er også en måde at få kills på. Nej, jeg fik ikke killsene. Hvilket er lidt dårligt, synes jeg personligt. Kommer bare for, hvor jeg ikke er lootet. Prøv at launch, det gør han ikke. Han er ved. Han er nok. Clap by rush. Han smed sig op af mig. Han er gået. Han giver op. Han giver op. Nå, så er der en tilbage. Yes, yes. Og hvor sidder han, ser vi? Han sad deroppe. Hvor skal du skyde det igen? Ej. Skyd hans der. Eller bare sådan der. That works. Åh, jeg tænker... Han er der. Jeg tænker ikke, om den kan man ikke låne til det der drop her. Bare lidt, så kan man være rigtig selv. Han ved aldrig, hvor er der. Jo, der er der! Ej. Perfekt. Jeg skal gøre noget. Altså, mate, stop nu. Jeg har ikke noget. Han er gået nu. De er så sjove, dem her. Jamen, det er fint. De er så gode, dem her. Det er lige mig. Han, altså det er så lige ham, det kan jeg mærke. Han kommer bare tættere og tættere på at blive et glad menneske. Ej, kan du lige lade med det der? Lige lade med det. Han elsker meta, når man han er lidt tilbage. Ja, det er så godt. Han har det meget hårdt. Ej, hvor har han det bare sjovt. Det er helt vildt, tror jeg faktisk. Cracket. Åh, lige her gør det mere spændende. Jeg tror, jeg ved ikke, hvad der skete. Det var godt, kan jeg mærke. Fucking god, man.
Ej, hvor er den her vise, det er bare dårligt, når man kigger på det der til sidst. Altså det der, hvis man er alene mod to, som bare er stacked. Du kan ikke gøre noget som helst. Nope. Det er ligegyldigt, hvor god du er. Ja. Og der er grenade launchers, der lige nu der buer, det har du så ikke altid været, men altså så kan være, der er nogle fireflies, man kan kaste. Der er... Ja. Så altså, det spreder sig helvede til, der SMG, og du bare, altså, du får ikke fred. Ej.